egetræet. Den stamme er 1 meter og 14 centimeter. Altså cirka 1 meter og 14 centimeter. Ja. Det her træ er 11 meter højt. Skorpen. Træet er cirka 35 år gammel. Planten kommer fra en bil, som kører den over til bygningen, putter den ned i hullet, og så bliver den stor, fordi den får en hel masse regndråber. Ja, og så bliver den stor, og når den bliver stor nok, så kommer der en mand med en motorsave og vil slå den ihjel. Det her det er et æren, som er faldet af træet. Og det her det er et mere udviklet æren, som er sikkert faldet af for en dag siden. Det her det er barken fra et egetræ. Man kan se, at det er lidt rødt indeni. Her er et rådisblad. Kom. Det her det er en dårlig kopi af rådisblad. I bladet er der sådan nogle små korn over det hele. Og når sollyset kommer ind på det, bliver det grønt. Ja. Okay. Træet har brug for vand og CO2 og sollys for at danne ilt og sukker. Sukker bruger den om foråret, når den skal begynde at vokse igen. Ja, og om vinteren, der taber den også alle bladene. Det var vist det, vi havde. Det her, det er et billede af noget i. Det er ikke et billede! Det er et billede af noget i. Det filmer stadig. Ja. Det kunne man godt gøre. Det zoomer. Her har vi et lille blad, og her der er de der revner, som man... Nej, jeg kan ikke huske. Vi læste om det i sidste gang. Planten kommer fra en lastbil, som kører den over til skolen. Det er ikke skolen! Det er 3. gang. Planten kommer fra en lastbil, som kører planten over til privatskolen, som så var landbrugsskolen, eller? Der var træet cirka 55, cirka